kører din produktion på kanten. Vi repræsenterer flere producenter af smørmidler, derfor er vores kunders succes vores succes. Så lad os et øjeblik fjerne al salgskassen. Du får, hvad du betaler for. Det gælder for alle produkter. Det gælder, når du køber bil, maling, bildæk, produktionsudstyr og smørmidler. Du kan ikke få professionelle løsninger til en husholdningspris. Som ejer eller ansvarlig leder ønsker du, håber du sikkert, at alt dit produktionsudstyr vil holde evigt. For alle sliddeles vedkommende betyder det, at smørmidlet er altafgørende. Når du håber på en superproduktion og maksimal oppetid, drifttid, så er alt, hvad der hedder standardløsninger, ikke relevant at snakke om. Det meste produktionsudstyr bliver nemlig udnyttet maksimalt, med forventning om optimal kapacitet og kvalitet. Det succeskriterie kræver en speciel pleje og vedligehold. Det gælder biler, både, mejetærskere, kraner og produktionsudstyr. Hvorfor er det sådan? Prøv at se her. For enkelhedens skyld viser vi dig her en simpel bøsning. Ved normal drift, hvor der holdes en jævn fart, er belastningen ikke nødvendigvis stor. Ved hver start og stop kommer sliddelen ind i det, vi kalder grænsesmøringsområdet. Her er det smørmidlets additivering, som bliver afgørende for din maskines funktion og levetid. De fleste maskiner bliver slidt op længe før tid på grund af dette forhold. Sliddelen bliver udsat for belastning, fordi maskinen belastes. Det er nu ofte ikke mere tale om en særlig jævn gang, men en mere rystende oplevelse. Det betyder også, at smørmidlet bliver udsat for større belastninger. Smørmidlerne har meget forskellig levetid. Hvor meget skal du bruge, og hvor længe virker det? Friktionen i sliddelen koster penge og kan kun overvindes med energi. Elregningen kan være enorm. Smørmidlets egenskaber kan påvirke dette forhold ualmindeligt meget. Hvis du ønsker, at din produktion skal køre specielt godt, så er der sandsynligvis ingen grund til at tale om standardløsninger. Jamen det hænger ikke sammen i en driftsøkonomisk sammenhæng. Du har sikkert slet ikke råd til at lade være. Prøv at se her. Lad os tage et eksempel fra den grafiske industri. Det er klart, vi har ikke nogen indflydelse på, hvad det er for en maskine, der bliver valgt, og vi har heller ingen indflydelse på, hvor hårdt eller hvor lidt man vil belaste den. Men til gengæld, så kan vi have en stor indflydelse på, hvad det koster at køre den, og hvad man kan få ud af den, når den kører. Lad os se på nogle hovedområder, som har med driften og vedligehold at gøre. Den første kasse her, tiden, det er den tid, der bliver brugt til reparation og justering af service på maskinen, som jo skal vedligeholdes undervejs. Den næste kasse handler om reparationer og reservedele, som jo med tiden også bliver nødvendige, da der er forskellige udskiftninger, der finder sted på grund af slid og den almindelige drift af maskinen. Den grønne kasse handler om de smørmidler, der anvendes for at holde maskinen kørende forskriftsmæssigt. Energien er en anden faktor, som er meget vigtig. Utrolig meget driftsudstyr koster en lille bondegård at drive rundt med hensyn til den strøm og energi, der bliver brugt. Farten en maskine kan køre med kan også have stor betydning for, hvordan timesatserne udregnes og hvad man kan få af økonomi på tingene. Og i visse situationer så kan farten godt få en stor betydning og også være relevant at kunne sætte op der, hvor det kan lade sig gøre. De her ting vil føre frem til, at vi får et antal gode driftstimer, altså driftstimer, hvor der kan produceres en god kvalitet og en god kvantitet. Og den sidste kasse er selvfølgelig prisen på, hvad koster det at drive den her maskine rundt? Hvad er det for et kalkulationsgrundlag, vi har omkring den her maskine og den aktuelle produktion? Det første eksempel kigger vi på ganske almindelige anvendte smørmidler på en trykkerimaskine. Vi anslår her, at der er brugt ca. 50.000 kroner på den tid. Det kan være intern, ekstern tid, men det koster nogle penge at sørge for, at maskinen er kørende. Der bliver også, når maskinen ikke er helt ny mere, brugt nogle penge på reparation og reservedele, som har med smøring at gøre. Og så bliver der brugt nogle smørmidler. Meget ofte er det jo en relativt lille del af budgettet, men her sat til ca. 10.000 kroner. Energien, der bruges til at drive maskinen rundt, svarer til 160.000 kroner om året. Det er en maskine i toholdsdrift. Farten viser sig på tid at være ca. 12.000 ark i timen, og det giver effektivt 3.750 driftstimer på året, og så en pris. Prisen kan vi kun angive som et x, fordi vi ikke kender alle faktorerne, der er gældende. Nu skifter vi til bedre smørmidler fra Lubran.
Mange dokumenterede erfaringer viser, at smøremidlerne holder længere, der skal smøres mindre, så der skal ikke bruges lige så meget tid til det. Det viser sig også, at på grund af den mindre slid, der gør sig gældende, så er den meget billigere at holde i gang. Det vil sige, at der skal ikke repareres nær så meget på den. Men vi er jo nødt til at ofre lidt flere penge på smøremidlerne, og derfor har vi sagt her, at vi fordobler beløbet. Energiforbruget er gået betragteligt ned, fordi vores erfaringer viser i langt de fleste tilfælde, når der er mindre friktion i drivlinjerne, så sparer man en masse energi. Farten kan, fordi den lavere energi gør, at motoren kan få maskinen til at køre hurtigere, kan, hvis det er relevant, sættes op. Regner vi tingene sammen, så viser det sig rent faktisk, at vi får væsentligt flere driftstimer per år. Og hvad det får af betydning for økonomien? Når du får flere driftstimer for den samme økonomi, så bliver hver drifttime billigere. Vi har altså på tiden sparet 25.000, vi har på reparationerne sparet 20.000, vi har investeret 10.000 kroner mere i nogle smøremidler, vi har sparet 32.000 kroner på energien, og vi har fået 1.500 tryk mere til rådighed per time. Det viser sig, at vi så får 190 driftstimer mere til rådighed. Og tænk, hvis man har travlt nok og kan fylde maskineriet op, hvad det koster, eller hvad det giver af indtjening. Og når vi tager det ud til det sidste regnestykke på, hvad gode driftstimer koster, så er der ingen tvivl om, at det her vil flytte gevaldigt på kalkulationerne. Så her har vi altså direkte besparelser, nettobesparelser på 67.000 kroner på året. Hvem har råd til at sige nej til det? Og så får man en større produktivitet til færre penge. Hvem har råd til at sige nej til det?